Det er så her, jeg hænger ud for tiden. Lidt ud at svinge med dækket. Og jeg har det sgu godt. Jeg har det simpelthen så godt. Jeg har ikke noget at klage over. Det har jeg faktisk ikke. Jeg har alt, hvad jeg behøver. Alt simpelthen. Jeg har en dejlig grotte med varme i gulvet. Så har jeg dejlig dæk og dingle i. Jeg har lige fået skiftet til sommerdæk. Så får jeg 3 måltider dagligt, og så hver anden onsdag, der bliver jeg lige kørt over broen til en dyrepark i Malmø. De har sådan en søhundab derovre, så der smutter jeg lige over til noget rituel parring. Nogen skal jo gøre det. Hun er rødhårdt. Så har hun sådan nogle lange flætninger. Jeg kalder hende Pippi. Så kalder hun mig herr Nielsen. Det er faktisk løgn, det jeg siger lige nu. For sidste onsdag, der var jeg sådan lidt flag i det, ikke? Så blev det kun til en halv Nielsen. Ah, men det er fordi, man kan godt blive lidt flag i det og hænge og dingle i sådan en dæk dag ud af dagen. Det er virkelig noget, der tager på kræfter, det er det altså virkelig. Ja, dyrepasserne, de var også bange for, at jeg var ved at gå i stå, ikke? Men nu er der sket noget helt nyt. Nu har jeg fået tilknyttet en coach. En primat coach. Altså, jeg ser ham selv mere som sådan en slags life coach. Det er fordi, han hedder life. Nej, hvor er dygtig ham life. Han er simpelthen så dygtig til at lære mig at udfylde rammerne i mit nye liv. Life, han siger til mig, at jeg skal lære at tænke ud af buret. Fatter jeg ikke en bjælle? Han siger til mig, at kodeord for det hele, kodeord, det er aktivering. Aktivering, det lyder fandeme spændende, det er da lige nu for mig, altså sådan noget aktivering. Jeg trænger til, at der skal ske noget nyt. Jeg skal altså til at skifte kurs, det skal jeg. Jeg skal ud og svinge mig i nogle trætop. Jeg skal ud og slå mig for brystet med de her lange arme. Jeg ellers kun plejer at klø mig i røven med. Men der blev skudt nogle skovture til mig, det gjorde der sgu ikke. I stedet for fik jeg en handleplan. Og et aktiveringsværktøj, det skal I sgu lige engang se, det der på en gang se. Sådan en der som den der. Jeg synes mere, det ligner en pind, men det er det ikke. Det siger live, det er et aktiveringsværktøj. Det er bare spænding, altså, det kan det jo. Men den her, ikke? Med den her eller det her aktiveringsværktøj, der skal jeg lære at skaffe føden selv. Ja, jeg tror sgu, jeg bliver særlig fed af det, altså. Det tror jeg. Men Leif siger, jo, du kan godt gå hen og blive rigtig fed. Hvordan kan jeg det? Jo, her stille sådan en træstup op til mig derovre, ikke? Og meningen med den der, at så tager man sin pind, sin aktiveringsværktøj, og så går man lige over, og så skal man finde ud af, hvor er hullet gemt. Og det er nemt, det sidder det her, det gør det hver dag. Så tager man lige den der, og så stikker man den der, og nu går det altså lynende hurtigt. I skal lige holde øje hernede, det går lynende hurtigt. Så gør man lige sådan her, ikke? Så gør man... Bingo banko! Det var en mango! Det er fandme nemlig smart fundet på, altså. Det synes jeg virkelig, det er. Altså, Leif her er meget stolt over den her opfindelse. Meget stolt, altså. Men altså, når Leif her så er gået, ikke? Så gør jeg bare lige det, jeg selv tager heroppe, ikke? For jeg ved, hvor han gemmer det, ikke? Så er det bare lige sådan der. Det er noget nemmere, ikke? Og så har jeg også noget foder med. Skal du have en lille banan? Trænger du? Du trænger, du får en lille banan. Så får du en lille ævel der, så får du en lille ævel der. Det har I nok ikke regnet med, det der, hva? Det er ren Claus Meier. Restaurant bag trammer. Ej, jeg sætter mig lige over og spiser med her, ikke? Og hvis det er i orden, så spiser jeg lige med her over den fine afdeling. Det er den, vi kalder Michelin-restaurant. Det er fordi min pels, den er fyldt op med de der små sorte... hvad er det her? De der små sorte sataner, hvad er det? Birkes! Birkes, det er det her, ikke?
Det er fordi Leif her har fødselsdag i dag, så har han lagt rundstykker over alle de hele buret, ikke? Så nu har jeg Birkes over alle de hele pelsen, og det kan mærkes, vi er nok endnu om det. Det er noget, der kan der er kun én tilbage, men jeg siger ikke, hvor den sætter. Jeg tror, jeg har fundet den. Der satte den. Ja, nej, det er fordi Leif har lavet så meget fis og ballade med mig hele tiden, ikke? For lidt af, så køber Leif lige ind i buer til mig. Så siger han, du, hvad koster en hjort? Det ved jeg ikke, sagde jeg så. Den er rådyr, sagde Leif så. Jeg var lige ved at flække og grine der, det var jeg altså. Så kom han dagen efter, så siger han, du, hvad giver man en elefant, der har diarré? Aner det ikke, sagde jeg så. Masser af plads, sagde Leif så. Og har vi nok hvad jeg snakker om, for forleden dag, der stod han lige i skudlinjen der, ikke? Han var skiftet tøj for yre senere, så han stod splitt og ravne nøgen, ikke? Så var der lige en af elefanterne, der lige viskede til mig, jeg gav nok se live drik med den del. Så nu her er ikke andet end lille live. Hvorfor kommer der lys ind her? Det er da forkert, der skal... Nej! De har glemt at lukke ind af loftluerne. Det er ikke så godt. Så kan jeg hoppe ud, hvis jeg vil. Man kan kigge ud. Man kan se blå himmel. Jeg kan se trætop. Jeg kan se fugle, der synger. Jeg kan se solen, der skinner. Jeg kan se natur. Det gør mig helt vild. Utryg. Jeg er meget utryg nu, kan jeg mærke. Det er altså. Jeg er skudt mig for, at den der lue står åben. Altså, vi skal lukke den der lue. Altså, gulvvarme fiser ud og fugle skier ind. Det er noget lort, altså. Vi tager mangoen. Det kan være, at den kan bruges til. Og lige lukke den der. Så får du en på låt med en mango. Det var da noget pletskud og vildt noget, det her, hva? Nej. Hvis jeg skal tænke ud af buret, ikke? Så skal jeg altså have fred og ro herinde. Det skal jeg altså. Så jeg går lige i dækning, ikke? Tilbage til den gode gamle faste rutine. 3 måltider daglig og så en tur til Malmø. Det kan nok snart blive onsdag!